elsker Diablo. Live fra Langlandsfestivalen. Du lytter til Festival Radio Diablo. Så står jeg her i bandet, jeg står sammen med Bubber. En af de personer, der er mest på scenen under hele festivalen. Hvordan har det været i år, Bubber? Jamen, det har været fantastisk, og det er jo heldigvis ikke slut endnu. Men jeg vil så sige, jeg tror, det er sådan et år her, man kommer til at huske. Altså, man kommer også til at huske det, fordi man har jo sagt ting, man aldrig har sagt før. Altså, man troede jo ikke, at det kunne blive for varmt i Danmark. Men det kunne det godt i år. Man kan også godt sige noget andet, at alternativet havde været værre. Så på den måde, der tror jeg bare, at man skal være taknemmelig, fordi humøret er der. Og selvfølgelig kan man sige, når folk bliver varme, bliver irritationen også, kan man sige. Grænserne rykker jo også lidt. Men generelt set, så synes jeg, at det er næsten, som jeg husker det, umiddelbart. Men jeg ved godt, jeg siger det hvert år. Men det her, det er den bedste Langelandsfestival, det har været. Og der tænker jeg navnlig også på de der aftener og nætter, hvor man står under månen og står i... Ja, det er vel, altså midt ude i, på pladsen er det vel 24-25 grader, så jeg er godt klar over op på bjergene eller op på højderne. Der er det for højt, der er det lidt mere svagt. Der er det lidt mere svagt, ja. men altså nætterne bliver jo ikke under, det er jo trupenætter, og trupedøgn, kan man sige. Så det der med, at vi er sydpå og sådan noget, nu passer det endelig til vejret her, at det er fantastisk. Og altså, vejret har jo noget at sige ved sådan en festival her. Alt bliver jo bare nemmere, når det hele det glider på den måde, det gør. Og så vil man sgu hellere, at det har jeg det i hvert fald personligt, jeg vil sgu hellere svede lidt, end at gå rundt og fryse. Og så kan man sige, det værste ved en festival, og det er i hvert fald dræberen, det er det der med, at man går rundt i mudder. Og jeg ved også godt, en lille bit smule mudder hører også til. Det har vi så ikke i år. Men nej, jeg vil sige, at det her er en festival, man aldrig vil glemme. Nej. Fordi det er rent, vi har snakket meget om vejret, og du har sagt, ja, men jeg tror og sådan og så videre. Ikke? Ja. Her er der bare ikke så meget andet at sige, at det har været fantastisk. Det har det virkelig været. Og er det her det bedste? Jamen det tror jeg. Jeg synes også, musik og stemning og jeg synes mennesker og jeg synes på en eller anden måde, den er så helt støbt i år. Altså lige fra day one har der bare været god stemning, og jeg synes. På en måde, en festival kører jo altid ligesom i bølger, altså fordi den kan jo ikke være hele vejen igennem. Den skal også lige lidt ned og vende og op igen, og vi har haft nye navne på scenen. Tiger Swan, som var her til eftermiddag og åbnede dagen i dag, er jo et fuldstændig ubeskrevet blad. Så det synes jeg også er fedt at kunne rumme det. Og ellers så er der jo gode gamle kendinge, der alle sammen har... Og Christoffer, der har fået for meget tøj på i går, mente han. Han tog det jo også af. Ja, det er det. Ja. Ej, en, der havde for meget tøj på, hvis du spørger mig, det var LOC. Ja, okay. Altså, han havde jo både sorte lange bukser, han havde store sko på, han havde trøje, han havde cotton coat, og han havde læderhandsker. Okay. Altså, der kan man så sige, det er jo image, men... Og vi har lige oplevet Svinger, som havde en buksedrag. Nej, hvad hedder det? Nærmest sådan helt tæt. Og der tænkte man på, er det en køledragt, eller er det simpelthen? Og der måtte hun var fantastisk i øvrigt, og gik lige ud af sin turbus og ud at blive interviewet, og smed sådan noget af det der, ja, ikke? Men altså, kunstnerne, hvordan har de det her vejr også? Nu kunne vi se, at hun havde det jo fantastisk. Altså, de har det varmt. Ja. De har det varmt, og det her har Søs også, uanset om hun siger det eller ej, fordi jeg snakkede bare kort med Christoffer i går, og han sagde altså, han er sgu vant til det her. Ja, ud fra Asien og så videre, ikke? Men han sagde bare, den her, den var hejs, og han havde drukket på forkant, fordi det er jo det, man skal. Ja. Man kan ikke nå at indhente det på bagkant. Så han havde altså fået masser af væske, og blev nødt til at indtage endnu mere. Og det samme med Mads Langer. Ja. Altså, de fik virkelig, altså væske, fordi der bliver svedt igennem derop. Og jeg mener bare, jeg tror ikke, de tænker over det i sekundet, men når det er ved at være færdigt, så tror jeg godt, mange af dem kan mærke, det er jo sådan en lille sportspræstation, de faktisk udøver hver især. Så for det første skal der god fysik til, og for det andet, så skal der altså også både noget i kroppen og i mavesækken af væske og mad. For ellers så kan du ikke gøre det der. Tæl du egen erfaring nu? 100%. Du tager også væske, og du... Jeg kan love dig for, at jeg tænker over, hvad man spiser. For jeg ved det også. Jeg har da ligget og cyklet hele sommeren her. Jeg har cyklet gennem Danmark, og jeg har cyklet Pionerende, og jeg har cyklet rigtig, rigtig mange steder. Og hvis du ikke får noget saltindhold i mad, eller får nogle gode pomfritter om aftenen, eller tænker over at spise en salttablet eller noget, så sveder du det hele igennem, og så er det ligegyldigt, for så er der ikke noget, der binder på det. Så jeg ved, at der bliver tænkt på det.
Og Bubba er en tradition, og du er klar næste år også? Jeg kan love dig for, at jeg er klar. Okay, jamen så er det jo det. Jamen det er jo det. Der er ikke nogen, der er ikke nogen tvivl om det. Og jeg mener bare, jeg elsker at være her. Og jeg synes, altså Langeland er for mig, ligesom kan man sige, en rigtig festival. Fordi det her, det er, der er så meget livsglæde. Det er også en boble, fordi man aner ikke, hvad der sker udenfor. Altså, ja, man bor her, det og sådan her, er det bare. Og det, ja. Det her, der er vores centrum. Ja, ja. Og alt andet er ligegyldigt i de her fire dage. Og vi kan leve længe på det her gode vejr de næste 5-10 år, tror du ikke? Jamen, jeg tror på, altså, nej, det var lige indtil oktober, så sidder vi og tænker, fuck, hvor er det altid koldt. Nå, kan du ikke huske den sommer? Det går lynhurtigt. Og jeg mener bare, men nu er vi vant til det, og nu ved man jo godt, altså sådan her bliver sommeren i Danmark, ikke? Ja. Live fra Langlandsfestivalen. Du lytter til Festival Radio Diablo.